kan se på ternerne. Den nye Golf GT, eller den faceliftede Golf GT, som vi skal over have lidt sjov med, hvis du. Golf GT'erne er en del af et generelt facelift af Golf, som blandt andet inkluderer nye forkofanger og bagkofanger. Vi er som sagt sidder i den nye Golf GT, eller den facelift Golf GT, som har fået en lille motoropgradering fra en 2 liters TSI med 230 heste, hvor at den gamle havde 220. Til sommer kommer der så også en GT Performance, som har hævet effekten fra 230 til 245. Har du ligesom mig lidt svært med at se, hvad forskellen er på en almindelig Golf 7 og så den faceliftede Golf 7, så kan jeg godt forstå. Det er også den store loop, du skal have frem for at se forskel. Men kigger vi på forlygterne, de er faktisk blevet større, og i den variant, vi kører i her, der er den udstyret med LED. Ligesom på Tiguan og Passat, kan du nu få Golf med digital instrument. Det vil så sige, at du har din speedometer og din omdrejningstæller placeret, som du vil i et analog instrument, men det hele er digitalt, og i midten kan du så selv vælge de informationer, du ligesom vil have. Som ekstraudstyr kan du købe en stor, lækker 9,2 tommer skærm, som er fuldt touchbaseret. Derudover kan man sige, at det her facelift er ikke af den kosmetiske karakter sådan generelt set. Det handler mere om sikkerhedsudstyr, som Folkevogn har valgt at fokusere på. Prisen på den nye Golf GT, den starter fra lige knap 470.000. Det er omtrent 250.000 kroner mere end den billigste 1 liters 85 hestes Golf, som findes på markedet til 210.000. Jeg kørte jo fra København i morges, og der er det jo bare en fuldstændig almindelig Golf, ligesom alle andre, bare med lidt flere kræfter. Men lige så snart den kommer på banen, så tager fanden ved den, og så opfører den sig lige præcis som en GT skal. Og det er fedt.